Det, der er vigtigt, når man tegner sofaer, det er, at der ligesom er et væsentligt og meget markant og signifikant hovedgreb. Det var der, hvor vi ligesom får ideen med at trække t-shirten ned over den her skærmvæg. Der har tweedsofaen ligesom karakter af, at man har gået hen og trukket et stof ned over nogle rammer, eller man har trukket en t-shirt ned over en gine. Som sagt, så har systemet meget få elementer, og ved at kombinere de tre forskellige højder i ulige kombinationer, kan man skabe et hav af variationsmuligheder. Fra de meget lukkede, tunge, store arkitekturer til de mere flydende, åbne øer og landskaber. Det skrøbelige er mod den tunge masse, de lidt brutale, rå og simple svejsninger mod den lidt raffinerede syning og de veldefinerede volumener. Det handler meget om de indbyggede kontraster, der er i produktet.